forskere I ser på billedet. Er det ikke fantastisk? Grøn. Men pas på. Dette område udforskes stadig. Er det virkelig King Kong? Vores dinosaurer er åbenbart ikke de eneste dyrearter, der lever her. Og se der, tæt ved vandfaldet. Ægte dinosaurer. Det her er virkelig et fantastisk sted. Lyden er spektakulært syn. Jeg gentager en kode 10-4. Vi skal væk herfra. Nu! Stegoceratosaurus er en kæmpe stor langhals. Dinosaurer. Se alle de smukke æg. Om lidt kommer